Det er virkelig, virkelig skræmmende at se, at der er nogen, der kan behandle deres mor på den her måde. Ja. Det er sgu sørgeligt. Det er rigtig, rigtig hårdt at se. Han bliver smurt med olivenolie på selve såret. Og der bruger de en fjer, som de har fundet nede i gården fra en af hønsene. Og der har vi været inde og fortælle lidt om hygiejne, og at det duer simpelthen ikke. 3 sosu-assistent-elever i praktik i Ghana. En ny verden åbner sig. En faglig udfordring af de store. Good. Altså, det er så nemt at beskylde nogen for hekseri, hvis der er et eller andet. Hvis man ikke kan få børn. Hvis bilen punkterer. Og meget afkræftet i dag også. Ja, så det er nok længe siden, du har kommet. Det gør ondt. Det går lige i hjertet meget. Jeg synes, det er helt forfærdeligt. Og så også det her med, at vi kan ikke tage hende med nogle steder hen. Og en menneskelig oplevelse, de aldrig glemmer. Looks okay, but she's tired.